Hej alle sammen og velkommen til første part af min 1000 subscriber special. Først og fremmest så vil jeg gerne sige tak til alle jer derude som subscriber til mig. Det er for vildt bare det I gider at følge med på kanalen, I gider at like og I gider at kommentere. Og så ved jeg også at der er mange der har anbefalet min kanal til andre, som også har hjulpet mig virkelig meget til at runde 1000 subscribers hurtigere. Jeg ville faktisk godt have optaget den her video med mit webcam, så I kunne se hvordan jeg så ud, og jeg tænkte det ville være lidt federe at gøre det. Men det er sådan, så mit webcam det fucker op i kvaliteten, det er sådan, så det hele tiden skifter mellem at være sløret og skarpt, så det vil være pænt irriterende at sidde og kigge på i videoen. Men jeg kommer måske lige til at lægge et billede op af mig her i videoen imens, så I lige kan se hvordan det ser ud alligevel. Og så vil jeg faktisk også lige sige et specielt tak til min lillebror, som har støttet mig en del igennem den her periode, hvor jeg har haft min kanal. Og faktisk så har han også selv en YouTube-kanal. Så jeg har tænkt mig at lægge et link til ham nede i beskrivelsen, der vil også lige komme et billede frem på skærmen nu. Han laver alt fra vlogs til madvideoer, gamingvideoer og alt muligt. Og jeg synes virkelig, at hans kanal er undervurderet. Der er ikke så mange, der har opdaget ham endnu. Så det vil være en kæmpe hjælp for ham, også hvis I gad at tjekke hans kanal ud. Det vil være mega fedt. Det er sådan, at jeg kommer til at lave 3 forskellige videoer til min 1000 subscriber special. Den første, det er den, I sidder og ser lige nu. Det er mere sådan en takkevideo, og så til sidst i videoen, der kommer der en giveaway. Og så kommer jeg også til at lave en part 2, hvor det bliver en cinema tutorial. Jeg kommer til at gå igennem de fleste af tingene i cinema, som jeg ved. Så faktisk, hvis du er helt nybegynder, så kan du stadig følge med helt fra starten af. Så det glæder jeg mig til at lave, og jeg ved også, at der er mange, der har efterspurgt en tutorial. Min tredje part, den her special, det bliver en Photoshop tutorial, fordi det ved jeg også, at der er mange, der har efterspurgt. Og der kommer jeg også til at gå igennem rigtig mange ting. Jeg ved ikke, hvor lange de videoer det er, men de bliver nok mindst 15 minutter, de der tutorials, hvor jeg sådan viser meget præcist, hvordan jeg gør de forskellige ting og alt det der. Så jeg glæder mig til, at de tutorials kommer ud. Nå, lad os komme til giveawayen. Det er sådan, så jeg har besluttet mig for at lave en lidt stor giveaway, hvor du kan vinde mig som fast grafiker i et halvt år. Den måde, du deltager på, det er, at du skal gå ned i kommentaren, så skal du skrive hashtag 1000, fordi jeg har rundet 1000 subscribers, og så bagefter, så skal du skrive et sted, jeg kan kontakte dig. Det kunne fx være Skype eller Twitter. Så bare skriv dit brugernavn der, så hvis du vinder, så kan jeg kontakte dig. Men i hvert fald, mange tak for 1000 subscribers, og vi ses bare i min næste video, som bliver min Cinema 4D tutorial.